føles fantastisk. Jeg er super glad for at være her, og jeg har glædet mig sindssygt meget til at komme. Så det er dejligt at være her. Jamen, først og fremmest et fantastisk sted med fantastisk vejr. Måske det er en engangsting, det ved jeg ikke, men jeg er super glad for hvordan tingene de ser ud. Et flot stadion, en stille og rolig by, så det passer mig rigtig fint. Lige så snart jeg hørte, at Molde var interesseret, så var jeg ikke så meget i tvivl om, at det var det, jeg gerne ville. Molde er en stor klub i skandinavisk fodbold, og deres spilstil passer meget utroligt godt med masser af possession, og vi gerne vil spille bolden op, hvilket jeg synes, der passer godt til mig. Så for mig var det egentlig en no-brainer, at det var det her, der skulle ske. Det känns superbra, det känns så bra. Äntligen så är det klart. Det känns jättebra att vara här i Molde. Mitt första intryck har varit väldigt bra. Vi landade igår. Vi checkade ut staden, så det kändes jättebra. Och jag har fått ett gott intryck av Molde som stad. Jag kommer ju från Gais. Vi vann serien senaste året. Så ja, det är bra att jag kommer till en vinnande miljö också. Så jag hoppas kunna utvecklas och fortsätta på det vinnande spåret. Jamen, jeg er en spiller, der først og fremmest gerne vil have possession. Spille bolden op ned bagfra, men jeg sætter også nær i at forsvare og gøre det sværest muligt for modstanderen i at score. Så lidt en blanding, men min forsvar på bolden. Jeg synes, det har været godt indtil videre. Nu havde jeg et lejeophold i Sarpsborg på 10 kampe, hvor jeg fik lov til at smage lidt, hvordan er ligaen. Jeg har et godt indtryk af, at jeg står klar til den opgave, der venter mig nu. Så indtil videre er jeg egentlig begejstret for min tid i Norge, og jeg glæder mig egentlig bare på den historie, den bliver bygget videre på. Som fodboldspiller, jeg skulle beskrive mig selv som en teknisk fodboldspiller. Jeg elsker at have bolden, jeg elsker at spille passningsorienteret fodbold, og det er det, jeg kommer at forsøge at bidra med. Hvilken position spiller du på banen? Bra fråga. Jeg kan spille lidt overalt, men tanken er til en början, at jeg skal börja som högerback. Nej, faktisk ikke. Jeg kender ikke nogen. Jeg ved, Benjamin Tidemand, han har været i Nordsjælland tidligere i Superligaen, så jeg ved, hvem han er. Men jeg kender ikke nogen personligt herop, så det er også spændende at møde en masse nye mennesker. Og jeg glæder mig til at lære dem alle sammen at kende. Jeg tror, det bliver rigtig fint. Jeg ser frem imod det. Jeg vil bare starte og kunne begynde at jobbe med mine lagkammerater og trænerne. Så jeg længter redan. Jeg tænker, der er store ambitioner heroppe i Molde, men personligt for mig, så er det jo først og fremmest at vise, at man skal ind og spille, få så mange minutter som muligt, men ellers bare ind og gøre alt for at hjælpe holdet. Det største mål er, at vi begynder med at forsøge at vinde hver match, og så får vi se, hvad der tager os næste sæson er i slut.